Så jeg er her nord for Husavik, og det er bare den vildeste oplevelse. Vi kørt ned til en strand her, fordi i går aftes så strandede der to meget specielle hvaler her. Og det er den, der hedder en døjling. En Northern Bottlenose Dolphin. Det er en næbhval, som faktisk er ret sjælden. Og vi så dem herude i bugten. Jeg så dem selv for 3 dage siden. Og for at det ikke skal være løgn, så jeg også dem her. Jeg kan ikke kende dem, men de laver sådan en masse fotoidéer. Ham jeg ude med, han var i gang med et projekt, hvor de undersøgte dem. Så af en eller anden grund er 2 hanner her bagved strandet, og det er simpelthen de vildeste dyr. Og jeg tror aldrig, jeg kommer til at se en døjling, en helt frisk døjling igen. Så vi bliver nødt til at køre op. Jeg har løbet rundt i vandet her. Min sko. Øj! Okay, det var våde støvler. Ej. Ja. Rimelig gennemblødte støvler. Men det er en næbhval. Sindssygt speciel. Den kan være neddykket i langt over en time. Dykke ned på mange 100 meter, over 1 kilometers dybde, hvor de fanger fisk. Og de kommer ind i bugten her, og det gør de altså ikke ret tit. Og vi så dem i en stor gruppe. Så hvad der er sket dagen væk? Der var også en lille, de havde faktisk en unge med, som havde en skade, som er strandet her nordfor. Men hvorfor de er døde dagen væk? De ser faktisk ret friske ud. Og de er bare kæmpe store. Altså man ser det ikke, når man ser dem ude på vandet, men de er virkelig store. Og nu er der altså nogle ret heftige bølger, så jeg kan ikke rigtig komme ud med. Prøv lige at vende kameraet om en gang her. Prøv at se, om jeg kan komme lidt tættere på. Det er nogle kæmpe dyr. Kæmpe dyr. Så de er måske 7 meter lange, dem her. Jeg tror aldrig, jeg kommer til at se sådan en igen. I hvert fald ikke så tæt på, så det er ret specielt. Men nu mine fødder, de er med at være kolde. Så vi skal op i bilen og vækker fra Atlanterhavet. Det er 7 grader nu, så det er lige i underkanten.